Kom så, skat. Du skal i seng. Kommer nu, far. Så godt. Hvad skete der? Hvad sker der? Jeg tror, jeg har fået meget. Hej skat. Hej. Jeg skal være spise i dag. Vi skal have pasta med kødsovs. Nej, det skal vi fandme ikke. Det gider jeg fandme ikke. Hej. Jeg kigger så tilbage. Jeg håber, er der nogen? Der er ingen, der svarer. Hun fornemmer, der er nogen, der er efter hende. Men der er ikke nogen. Hun er bange. Hun går hjem af.